Signe, nu skal vi jo ud på artsjagt. Og hvorfor er det lige, vi skal det? Jamen, nu skal vi ud og lede efter dyr. Og det skal vi jo, fordi at børnene skulle jo gerne få den her nysgerrighed og glæde ved at finde ud af, hvad er der egentlig omkring os af krible-krable. Vi har lagt chippetøjet ud her. Det er for sådan at begrænse det område, børnene skal lede i. Så man siger, okay, det behøver ikke at være alt for stort. Men sådan noget højt græs her, det er typisk et godt sted. Se i foråret, fordi der kan godt ligge noget at skjule sig og se. Der ligger faktisk en lille larve her og gemmer sig med dyne på. Så den kommer op i baljen. Det, ikke? Der kan også tit være noget under sådan nogle stube her. Og ja, den har vist været rykket for nylig. Der er en lille dræbersnegl inde i en. Det er også glad for fugtige steder. Og se, der var en lille bille. Og der var også en lille bille. Der ligger også en bille der. Hvad har du set? Den smutter. Den sover. Den sover. Den er træt. Er du væk? Yes. Jeg ryster. Ja, nu ryster vi og ser, hvad der falder ned. Og hvis man ikke finder noget, så er der jo også noget læring for børnene i det. Og der er ikke rigtig noget her. Det regner de heller ikke med. Men så har børnene lært, at sådan et grantræ her, det er ikke nogen særlig god bolig for en masse krible-krable. Men hvis det er sådan længere ud på sommeren, og der er en masse buske og sådan noget, så kan man gå derhen og prøve at se, hvor man har hjælpet med sig.